Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag vil jeg starte vloggen ud lidt anderledes, fordi at jeg gerne vil snakke om en sms-tjeneste. Og den sms-tjeneste hedder Bongo, som også hjælper mig med at lave mine videoer federe. Men den her sms-tjeneste har jeg prøvet, og den er faktisk rimelig nøjeren. Og så er der sikkert nogle ting, Futte, hvorfor er det den er nøjeren? Fordi den kan simpelthen finde informationer om dig og ting, som de fleste ikke ved om dig. Det kan den simpelthen finde ud af, hvilket jeg synes er sygt nøjeren. Som I kan se på skærmen der, så har jeg skrevet til Bongo, og først så skrev jeg, hvad ved Bongo om mig, og så mit navn, og så hvor jeg bor henne. Og så skriver Bongo, Bongo ved, at Sofus er en sjov fyr, der bruger rigtig meget tid på YouTube. Det passer rimelig godt. Og på sjove spil. Og det gør jeg også. Futte elsker at vlogge om sit liv, når han ikke surfer rundt på nettet med sin ven Marco, som er en af mine bedste venner. Taler de om Sofus specielle forhold til gifler. Som nogle af jer ved, så elsker jeg gifler. I'm in love with giffles. Så har jeg skrevet, haha, det er sandt. Hvad mere? Bongo ved, at Markus' livret er lasagne, og der er en sød pige der. Mig og Markus elsker begge to lasagne, så der har ramt de sgu rimelig godt. Men den måde, man bruger Bongo på, er først så skriver man et spørgsmål, og så skal du skrive dit fulde navn, og så en by, man bor i, og så kan man så sende den til 1994. Og det er faktisk egentlig det. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal smutte videre.